Ja, ja. Hun skal lige vise det, hende der bestemmer. Ja, jeg ved ikke, må den... Men det er dominant i hvert fald. Ja. Det er rimelig tablet i forhold til... Ja, ja. Prøv lige at se, hvor han går flot, mand. Det gør hun sgu også. Hold nu kæft. Nu får jeg den i to. Hun er lige hen og sige til de andre, I holder væk fra ham. Tror du ikke? Jo, det kan sagtens være sådan. Ja, det kan sagtens I være. skal ikke komme for tæt på ham. Han er ny. Men jeg synes, det var meget god måde at lige hilse på hinanden på. Det var da meget stille og roligt. Og så siger hun, hvis jeg har stået en nat, så kan de... Og der kan man sige, så er det fint, de kan stå på. De kan snuse hinanden, de kan trække hovedet. Ja, Og det finder de lynhurtigt ud af. ja. Kan jeg sige, lige uden at starte på, så kunne det nok gå meget værre. Ja, ja, det har vi jo set for andre gange, hvor at de har løbet meget mere rundt, jo. Ja. Ja. Kronk! Og vi har så ikke prøvet det på den her tid over. Nej.